Vi stemmer til Inatsisartut i dag, og vi fejrer demokratiet i dag. Ude fra, der er stemme 4.369 stemmeberettigede og 72 stemmesteder, bogsteder, hvor der skal stemmes. Og i forhold til, hvem det bliver, det største partier finder vi ud af i aften. Dengang, da vi valgte et stemme på, var der 25% der af dem, der er stemmerettet, der stemmede, og hvis vi kommer overstige det her procent, det finder vi ud af i løbet af aftenen. Aftenen vil afholde på den her måde, at der vil være nogle indslag her fra Nuuk, Sisimiut og Ilulissat og Uummannaq, hvor der blandt andet vil også være nogle gæster og indslag. Bliver det omkring 4 timer eller flere timer? Det måske de næste 4 timer. Vi vil gerne byde jer til velkommen til det her udsendelse på omkring eller mere 4 timer. Og god fornøjelse for dem seeren her i landet og uden for landet. Her i lokalet sidder jeg sammen med Kubi Kleist. Det er vores politisk ekspert, og jeg håber, at vi i løbet af aftenen kan få Jens Edder Poulsen med, hvor vi vil drøfte forskellige ting og nogle tal, som vi får i løbet af aftenen, og hvordan det går, og hvordan valgdebatten har indflydelse. Vi kan se Jens Edder Poulsen her. Værsgo, du kan bare sætte dig her. Jeg sidder sammen med 2 eksperter, der vil vurdere indkommende tal. Valgstederne åbnede i morges klokken 9, og det vil lukke omkring klokken 20, og vi vil have nogle direkte udsendelser snart fra Nuuk, og i løbet af aftenen har vi også kontakt fra forskellige steder, blandt andet også fra Danmark, hvor vi kan se grønlandske seere, der følger med fra Danmark. Men for det første skal vi have en direkte forbindelse fra Nuuk, Qaqortoq-hallen, hvor vi har Maria Kuiti, vores kollega, der nu står klar i Qaqortoq-hallen. Hvad sker der, Maria, i Qaqortoq-hallen? Ja, her i Qaqortoq-hallen står vi her i valgstedet i Nuuk. Som I kan se, er der fyldt med mennesker, og det er næsten klokken 8, hvor dørene bliver lukket. Men efter alle disse folk har stemt, og valgstedsbestyreren har stemt ind, så lukker den først. Men ud fra det, vi kan vi se for første gang så mange udenlandske journalister, og stedet er fyldt med journalister, og der er fyldt med mennesker herinde. Og der blev sagt, at valgstedet her i Nuuk er stadigvæk åben. Og vi skal også have kontakt til Sisimiut i løbet af aftenen. Og under coronatiden var der også forlænget åbningstider. Har vi nogle kommentarer i forhold til det? Ja, vi hørte fra Qanoraq-udsendelsen, at Vivian Lundgaard Lennart, valgbestyreren, der har sagt, at der vil være nogen, der stadigvæk er nogen, der venter udenfor for at stemme. Vi finder ud af snart, hvad der foregår. Vi har også nogle kontakt med vores kolleger fra Sisimiut, men inden da, så kan Tora lige fortælle om, hvordan vi vil
afholde aftenen her i studiet. Altså her i aftenen har vi sammen med vores besøgende kigget på tallene og analysere dem og kommentere på dem. For eksempel tal fra de enkelte byer, fra Asia, Rarotto eller Upernavik. Når vi får nogle indkommende tal, så vil vi vurdere, hvordan det ser ud. Og i løbet af aftenen bliver det mere og mere spændende og mere interessante, når vi får mere og mere informationer, så vi kan følge, hvordan det har udviklet sig med resultaterne, og hvor langt, eller hvilken virkning partierne har haft med hensyn til deres vælgere. Og vi vil også invitere nogle politikere i løbet af aftenen og drøfte de forskellige resultater. Vi har også en kollega fra Sisimiut, står klar. Ole Piel Petersen. Ole, hvordan går det? Her i Sisimiut afholdes i valgstedet afholdes i Dasaralik. Carl Bertelsen har lige meddelt, at det skal til at lukke ned, og derfor spørger han, om der er nogen, der ikke har endnu stemt, og da der ikke var nogen, der ikke havde stemt, så efter man også har udleveret de sidste valgsedler, så vil Carl Bertelsen være den sidste, der skal stemme i dag. Og vi vil snakke med Carl meget snart. Vi skal lige se, om han er snart klar. Men jeg kan sige, at vi har haft en dejlig vejr i dag med solskin, hvor der var næsten plusgrader. Det var lidt køligt her i Sisimiut, men meget dejligt vejr. Og netop måske på grund af det, så var der vælgerne var meget mange flere sammenlignet med i 2021, hvor vi kunne se tallene, antal, der kom ind og stemte, at der var procenten fra klokkeslæt, fra time til time, at det var flere sammenlignet med 2021, end der op til helt 10%. Og det vil vi drøfte lidt yderligere om sammen med Carl, lige så snart han er klar. Men siden i morges, da man åbnede for valgstedet, var der allerede en hel masse folk, der skulle stemme ind. Og i løbet af dagen var der hele tiden folk, der kom ind og ud. Så man kan se, at det var en succes med vælgerne i Sisimiut i dag i 2025, valget til Inatsisartut. Lad os se, om Carl er klar. Han er sikkert meget snart klar, men vi afventer lige om. Det var det, jeg havde at sige fra Sisimiut, hvor der var en stor deltagelse af vælgere, hvor vi kunne se fra opløsningerne, at procenten lå meget højere end 2021. Mens vi venter, er der måske en herfra, vi kunne snakke med. Ja, Carl har lige stemt ind. Og her kan vi se vores kontormedarbejdere, der uddeler stemmesedler. Det har siddet der hele dagen, og det skal derefter tælle stemmesedlerne. Men vi venter stadigvæk på Carl.
Jeg kunne måske have spurgt nogen, mens vi venter. Kan jeg lige spørge dig? Mig? Mens vi venter på Karl. Ja. Det er live. Nå. Nej, jeg skal... Hvad er det for nogle spørgsmål? Jeg vil blot spørge dig som en journalist, hvilken tendenser du kan se. Dorthea Rammer Johansen, du er journalist fra Sommitjak. Du laver nogle forskellige artikler omkring valget. Hvilke emner har man drøftet i år? Jeg har bemærket, at en hel masse journalister udefra, der følger med, men borgerne fokuserer mere på det daglige, selvom der er en stor interesse fra USA. Jeg er lidt overrasket, at jeg skulle på interview lige pludselig, men jeg skal bare lige sige, at du var slet ikke klar, at jeg bare stillede dig der og interviewede dig. Men i forhold til borgerne, vælgernes interesser, og hvad var det, du snakker om i det her valgdag? Jamen, det snakker om sundhedsvæsenet, socialforvaltningerne og uddannelse. Det er meget, der var der meget fokus på. Og selvfølgelig var der også fokus på selvstændighed, men også de ting, som vi skal løse først i Grønland. Aftenen eller siden i morges. Du var her hele dagen, ikke også? Ja, jeg kom ind og ud i løbet af aftenen, og om der var folk, om der var mange folk, eller, og så var der også derovre og tjekkede på forskellige ting, men folk var glade, og det var ikke den store debat, for folk er lettet, tror jeg. Lad os se, om Karl er klar. Jeg tror, han skal hænge noget derop. Efter han har hængt dokumentet op, så kan vi lige vente på ham imens. Ja, vi kommer tilbage til Sisimiut. Inden da, så skal vi lige til Sydgrønland, hvor Jørgen Simonsen er i Qaqortoq. Jørgen, I er i forsamlingshuset. Ja, jeg er i forsamlingshuset. Nu er klokken lidt efter 20, så valgleder Arne Møller har været den sidste til at stemme, og nu går den store optælling i gang. Og nu skal vi stille valgleder Arne Møller nogle spørgsmål i forhold til, hvordan dagen er gået, og hvor mange stemmer der har været. Og det er valgleder i Qaqortoq, Arne Møller. Ja, det har været en meget livlig dag. Folk er kommet i stridestrømme. Ja, der har været lidt blæst hernede, men det er ret varmt, ikke? Jo, det er meget forårsagtigt, og det er varmt, så det faldt meget heldigt. Hvad så med de her tal? Altså, der er det jo spændende. I forhold til sidste gang, har der så været lidt flere, jeg kan forstå, der har været lidt flere vælgere, der har været nede at stemme i forhold til sidste gang. Kan du sige noget om, hvor mange der har været? Der har været 1469, og det er 66,79 flere stemmer end sidste gang. Hvad er det, der er baggrunden for, at der har været flere, der er kommet at stemme? Jeg tror, det handler mest om selvstændighed og så USA. Og så at der er så meget rift om Grønland lige nu. Er du tilfreds med, hvor mange der er kommet for at vælge? Ja, jeg er glad for. Altså, det er en stor fremgang, der er sket, og jeg kan se, at det er det samme tilfælde rundt omkring på kysten. Det er en stor forandring. Så nu er man gået i gang med at tælle op. Hvad regner I med? Altså, hvor længe tror I kommer til at tælle stemmer op? Altså, almindeligvis så
når vi op til cirka klokken 10, men nu ved jeg ikke rigtigt, om vi kan nå det til den tid. Altså, jeg tror, det allersenest bliver klokken 10:30, vi bliver færdige med at tælle op. Tak, valgleder Arne Møller. Tak fordi jeg måtte stille spørgsmål. Også tak til dig. Ja, det var så Ravatdok forsamlingens hus, vi stillede om til Nuuk igen. Jo, tak. Noah, vi kan se, at rundt omkring på kysten, så lader det til at være flere, der har været nede at stemme. Ja, det kan jo godt være, at det ser ud til, at man skal tælle op i længere tid nu. For eksempel sagde valglederen i Nuuk, at de havde regnet med, at de ville tælle til klokken 10, men nu snakker de måske om klokken 11 eller klokken midnat, og nu hører vi også det samme fra Rådros i Sisimiut, der regner det også med, at det kommer til at tage længere tid at tælle op. Så de endelige tal, det tror jeg, vi kommer til at få lov til at vente på. Tora Monrad Hansen, du sidder sammen med nogle fyre, der er meget velkendte med forholdene. Hvad har I at snakke om? Ja, vi kommer til at snakke om forskellige ting, som vi sagde i starten. Når der kommer tal ind, så vil vi evaluere på dem. Men som det også blev nævnt lige før, altså valgstederne er lige lukket, og nu er optællingerne gået i gang. Altså nogle steder, så tæller man hurtigt op, mens andre steder, så kan det godt tage længere tid. Så det bliver spændende i forhold til, hvordan det kommer til at gå her i aften. Man sagde lige før, at der lader til at være flere, eller man har lagt mærke til, at der er flere, der har været nede og stemme i Sydgrøn. Havde I regnet med det? Ja. Kubik, ja. Altså det er jo også ønsket, at der skulle være flere, der kom og stemte sidste gang. Hvis ikke jeg husker forkert, så var det cirka 65%, der var nede og stemme. Og det håber jeg, at man kommer højere ind, fordi altså dem, der deltager i demokratiet, og dem, der forholder sig til spørgsmålet om demokratiske forhold, dem er vi nødt til at have flere af i samfundet, også når vi er så få. Altså hvem vil vi have som ledere i det her land? Det er man også nødt til at tage stilling til. Så det er meget ønskeligt, at der kommer flere og stemmer, og det lader til, at der er flere, der har været nede at stemme. Kubik, som du sagde, i 2021, så er der 65,9%, som har været nede at stemme i 2021, og så i 2018 var det 71,18%. I aften bliver det spændende, hvad resultatet bliver. Jens Hedder Poulsen, regner du også med, at det bliver et højere tal? Ja, det har jeg allerede regnet med, fordi i den seneste tid, og også allerede siden i fjor, så har de politiske forhold i samfundet været noget, som folk har været meget som de ikke har været glade over. De har ikke været glade over forholdene, især i forhold til fiskeriloven. Det er noget, som man har snakket ret meget om. Og på mange punkter. Altså den måde, man har snakket om fiskeriloven på, altså der har man snakket om, at det har været en ikke så vellykket proces, så jeg regner med, at også i år, altså at det vil kunne have en effekt på vælgerne her i år. Fordi det forholder sig jo også sådan, at vælgerne, når der kommer flere vælgere, som har været nede at stemme, og de politikere, der kommer ind, så kommer de til at repræsentere flere. Altså når der er alt for få, der kommer for at vælge, så er politikerne, altså bare som eksempel, dengang i 2002 var det kun 55%, der var nede at stemme. Så vælgerne, altså 45% af vælgerne, der ved man jo ikke rigtigt, altså hvem er det, der bliver repræsenteret. Og hvem er det, der bliver truffet beslutninger på vegne for? Ja, så det bliver spændende, hvilke resultater vi når frem til i dag eller i aften. Ja, det bliver jo faktisk i nat måske. Også hvis der er nogle skæve tal, fordi det er også sket i Nuuk. Og hvis nok også i Sisimiut. Altså når der er en difference,
kan man ikke acceptere tallet, selvom der måske er en difference. Man sagde vist i radioavisen, at her, altså nu skal man videregive tallene direkte her, altså uanset om de bliver godkendte eller ej. Fordi man gerne vil finde ud af, at tallene og så ud fra det, som jeg kan se her, så er der mindst 7, der skal skiftes ud. Altså der er 7, der ikke stiller op til valg igen. Og så ud af dem, der er de nuværende eller afgående Inatsisartut-vælgere, og så må man regne med, at der er andre, der kommer ind. Jens Serra. Nogle tal kan have meget stor virkning. Vi skal huske på, at dengang i 2018, hvor Siumut og IA, så var der 400 eller 500 vælgere, som var forskellen mellem de to partier. Så når der bliver fintalt, eller bliver lavet genoptællinger, altså hvis der bliver talt forkert, og der er så et lille spænd mellem vælgerne, der er blevet talt op, altså så kan det godt have en stor virkning, og så vil man virkelig kunne komme i tvivl om, hvilket parti, der kommer til at få forhandlingsretten. Altså hvis man tager fejl i tallene, især når det er så lille en forskel, der er mellem stemmerne, antallet for de forskellige partier. Altså man bliver jo selvfølgelig enige om, at det parti, der har fået flest stemmer, de har første ret til at prøve at indgå forhandlinger med de andre partier. Altså det er ikke en lov, men det er en gentleman's-aftale mellem partierne. Ja, det er en vane. Ja, det er en vane. Men det er jo ikke ensbetydende med, at det skal være sådan. Altså, man kan jo godt ordne det på en anden måde måske. Altså, hvis man kan finde et flertal. Er det en mulighed? Ja, det er en mulighed. Og hvis jeg ikke husker forkert, så var det en gang i 80'erne, at lige præcis det skete, hvor Atassut fik et flertal, men så var det Siumut, der dannede en koalitionsregering. Kuvik, har du noget at tilføje? Altså, når det ikke lykkes, selvom de prøver at indgå i forhandlinger, så er det, at de bliver skiftet ud med andre. Altså, det er jo også noget, der handler om etik. Altså dem, der bliver det største parti, altså det er dem, der har mulighed for at indgå aftaler om at danne en regering. Og så hvis det ikke lykkes for dem, så er det den næste i rækken. Og så vender vi lige tilbage til Nunu og Noah. Nu når Tora har debatteret lidt, så skal vi stille om til Sisimiut, men lige før vi stiller om, Noah, hvor mange valg har du været med til som journalist? Det ved jeg ikke rigtigt. Det er en del gange. Altså nogle gange har det også været valg i utide. Og jeg kan ikke lige huske, jeg tror det var i 91, altså efter jeg blev færdig med uddannelsen. Men også her for nylig fik vi at vide, at dem, der står i kø uden for Nuuk valgsted, der er snart efterhånden ikke flere, der står i kø. Og snart vil man begynde at tælle stemmerne op i Nuuk sportshal, men man står også klar i Sisimiut, og vi skal også til at snakke med valglederen, og Ole Petersen, han er klar i Sisimiut. Værsgo, Ole. Her kan vi se ham, som Ole skal snakke med. Det er valglederen, vi kan se. Kan du høre os, Ole? Ja, nu kan jeg høre jer. Jeg mistede lige lyden et øjeblik. Værsgo. Ja, jeg snakker her med valglederen, Carl Bertelsen. Der har været rigtig godt vejr i dag, og der var en hel masse mennesker, der kom, og de tal, der er kommet her, de bliver blevet hængt op på væggen. Hvis vi starter med de tal, altså vi har lagt mærke til, at i forhold til de vælgere, der kom i 2021, så har der været flere, der er kommet ned for at vælge,
her i år. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Sidste gang var det 69% af de stemmeberettigede, der kom og stemte. I dag var det 73,7%, der kom og stemte. Det er et rigtig godt resultat. Vi er meget glade for, at der er så mange, der er kommet for at stemme. Ja, det er også det gode vejr, der måske spiller ind i det resultat, men mens du har fulgt med, altså er der så andre grunde, der har spillet ind? Da jeg talte med dig først, så sagde du noget om forholdene på verdensplan, at der er fokus på Grønland, og at der også er rigtig mange andre ting her i landet, som der er debat om. Som man siger, at alle de ting spiller ind. Ja. Der var også den her dokumentar, Det Hvide Guld, som jeg måske også har spillet med i alt det her. Og så er der også meget stor bevågenhed fra udlandet, og det kan jo helt sikkert også være en faktor. Og partierne, det er nærmest som om, de her i år er mere enige, og er mere, kommer med flere udmeldinger om at stå sammen. Jeg ved ikke, om det også kan have spillet ind på en eller anden måde. Hvis vi kommer tilbage til dem, der er kommet for at stemme her, hvad har du lagt mærke til? Hvordan er folk? Er de glade? Altså, du kunne godt se, at de er glade, men du må gerne fortælle lidt mere om det selv. Ja, folk kommer i stimevis, og så kommer der lidt færre, og de er glade, og man skal også lægge mærke til, at der er mange unge, som kommer og førstegangsvælgere. Det var meget mærkbart. Gærligt bagved dig, så kan vi se, at man er ved at lave optællingerne, begyndt på optællingerne bagved dig. Kan man sige noget om, hvornår optællingen bliver færdig her? Nej, det kan man ikke rigtig sige. Det er et spørgsmål om tallene stemmer ens. Hvis der er mismatch mellem tallene, eller der er en difference, så skal vi tælle op igen. Og jeg håber ikke, det bliver tilfældet. Men lige nu, så deler vi dem op i forskellige borde per parti, og så er det enkelte mennesker, dem der bliver stemt mest på de forskellige borde, som bliver delt op. Så hvornår kan man blive færdig måske? Hvis vi siger klokken 11, kunne det måske være tidligere end klokken 11? Det håber jeg, det ved jeg ikke. Og det er altid spændende, den del. Men jeg håber selvfølgelig, at vi bliver færdige cirka til den tid. Men det finder vi ud af. Carl Bertelsen, tak. Og så går vi tilbage til studiet. 73% valgdeltagelse i Sisimiut, stærkt tal, ud fra det alle, der er stemmeberettiget, og det var jo rigtig godt vejr i dag, og på den måde giver det flere muligheder, og folk, der udnyttede muligheden med god vejr. Og så skal vi have kontakt med nogle andre. Vi har lige været i Sisimiut, så skal vi har også lige været i Qaqortoq. Og så skal vi over til Uummannaq, og som vi også er fulgt med i Uummannaq. Lad os se, hvordan det går i Uummannaq. Efter marts 2025 var der plus 3 grader i Uummannaq, og valgstedet blev åbnet i idrætshallen klokken 9, og der var folk, der havde travlt, og der var blæsevejr i nat, men plakaterne er blevet blæst væk, og så skal det til, at det hænge plakaterne op igen med nogle nye. Frederik Fleischer, valglederen i Uummannaq, åbnede valgstedet på denne måde. 25 efter marts, nu er klokken 9. Som vi havde forventet, så har vi nået til den dag, valgdagen. Vi håber jer en rigtig god dag, god valg.
Hermed er valgstedet åbent. Vi har mødt en af vælgerne. Regine har været i tvivl indtil valgdagen om, hvem hun ville stemme på, men det var en god morgen for hende. Ja, jeg vågnede rigtig godt, og det var en god morgen, og jeg var i tvivl i går, hvem var det, jeg ville... Og jeg stemmer på én valgsted. Da jeg skulle ud, så sagde jeg til mig, at jeg ville stemme på en, jeg var glad for. Så satte jeg en kryds på personen. Jamen, uanset hvordan vejret bliver, så skal vi jo ud, selvom vi er blevet gamle, uden bil endda. Og hun er glad for, at jeg skulle sidde her og være glad og have stemt på den helt rigtige person. Frederik, som også stod på stolen, eller valglederen Frederik, synes, at der var lidt udfordringer med vejret, og vi var lidt spændt på, hvordan det så ud med hensyn til vejen. Og det var vist det største udfordring. Men så vidt vi kunne fornemme, var folk glade. Det kommer ind og har glædet sig til at kende dem, og som benytte deres frihed til at medbestemme her i landet. Så var dagen i gang sat, og jeg var glad. Og jeg havde glædet mig, at vi kunne færdiggøre valgdagen på denne måde. Estasib var meget besluttet omkring, hvem hun skulle stemme på. Så jeg var meget besluttet. Jeg har aldrig været så besluttet omkring, hvem jeg skulle stemme på, så jeg havde glædet mig at kunne stemme i dag. Og hun tror på, at der vil være en forandring. Så jeg fornemmer, at der sker noget anderledes denne her gang. Ud fra de forskellige reaktioner, jeg kan fornemme fra befolkningen. Så jeg kan fornemme, at der sker et eller andet forandring. Meget glade folk. Det er meget glade for, at det er meget godt, at vi har haft en god dag i Nuummannaq. Vi har set, hvor smuk Uummannaq-fjorden kan se ud i det her tid af året. Ja, vi bliver i Uummannaq faktisk. På den her kamera. Ja. Valglederen Frederik. Valglederen i Uummannaq, Frederik. Hej. Hvordan gik dagen i valgstedet i dag? Ja, vi er færdige med den dag, vi har glædet os frem til. Folk var glade, og det var vi glade for. Det kan jeg sige med så kort. Kan du fornemme, at der var flere, der kom ind og stemte? Alene i Uummannaq er der 2012 stemmeberettigede, så var der omkring 58,72, der var af valgdeltagelse. Så der var en hel del, som benyttede deres frihed til at medbestemme. Jeg ved ikke, om du kendte til det tidligere tal, men var der flere end før? Det er lidt usikkert. Det er lidt usikker om, fordi det kan jeg ikke lige svare nu, men jeg kan sige, at det en meget større end halvdelen var kommet ind og stemme. Hvornår kan vi kun komme til at se resultaterne? Som I nok kan se, så er vi allerede fuldt i gang med optællingen. Men lige nu kan jeg ikke se, hvornår vi kan levere det endelige tal endnu. Frederik Fleischer, tusind tak for at have jer med.
I lige måde. Nu skal vi gå over til gårdtorphallen i Nuuk. Maria, værsgo, vores kollega. Maria her. Lige før Bea Mølgaard Lennart har lige været ind og skulle til at lukke valgstedet. Og inden hun gjorde det, så spurgte hun alle folk herinde og spurgte, om der var nogen, der ikke har stemt ind. Men vi kan lige spørge, hvordan det har gået med valgstedet efter hun har været inde og stemme. Valget til Inatsisartut 2025, som åbnede klokken 9 i morges. Har du lige lukket? Hvordan har du det? Ja, vi har det så godt. Hvordan gik dagen i dag med hensyn til valget? Ja, det gik meget fint, og der var selvfølgelig... vi skal være glade for, at folk var tålmodige, fordi halen var fuldstændig fyldt, og der var helt op til 3 køer på alle steder. Er der nogle særlige ting, du har bemærket i dag? Ja, som I nok kan se, er der en hel masse journalister, som følger med af lukningen i dag, og det er meget særligt i år. Og jeg kan se, at der var så mange der var interesseret at komme ind og stemme. Det er vi meget glade for. Hvor mange var inde og stemme endnu? Det har vi ikke lige fundet ud af endnu. Nu skal vi til at tælle op. Vi er meget interesserede i, hvor stor stemmeprocenten er. Det er først der, vi skal til at gang med. God arbejdslyst. Tak. Herfra tilbage til studiet. Ja, vi siger også tak. Nu. Så normalt lukker valgstedet omkring klokken 8, men så frem der er nogle lange køer, så skal man først vente, og dermed er man forsinket med en halv time i Nuuk. At nu i år er der en halv times forsinkelse, fordi der var så mange. Vi har også en anden kollega, vores kollega Gaba Olsen. Hvor er du i Nuuk? Jeg står her i en af bygningerne ude i Ringerput, hvor vi kan se, at der er nogle folk herinde. Det er en helt ny parti, Rutler. Jeg står sammen med her formanden Karl Ingemann fra Rutler. Rutler er helt ny. Hvordan er dagen for dig i dag? Vi har lavet noget nyt i dag, og vi står over til en meget spændende aften, hvor vi er spændte, selvom vi ikke er så mange, hvor der er nogle byer, hvor der er Rutler, og så jeg er meget glad for, at vi har den her fremgang i de forskellige steder. Vi har 16 kandidater. Jeg har snakket med dem alle sammen i dag. Ja, vi har daglig kontakt med hinanden, og jeg har lige været i kontakt med dem lige før. Så det, ligesom mig er det en meget spændende dag. Og vi er meget spændte og glæder os. Hvad har du glædet dig mest til i dag? Det er første gang, jeg stiller op til Inatsisartut. Det er første gang, jeg indgår i sådan en verden. Og det har været en anderledes dag, og det er en spændende dag, og vi nåede alt det, vi skulle nå, så vi er meget glade. Andre kandidater rundt om kysten har det også det samme som dig. Ja, jeg er ret sikker på, at folk i Sisimiut har det sjovt nok i Raja.
med musik. Det har nok mest sjovt i Sisimiut, hvor vi holder os stille og roligt her i Nuuk. Hvordan vi skal hygge os og spille musik og danse. Det skal I danse? Ja, det kan det godt være, at at vi ender til dans. Tak. Og så tilbage til studiet, så siger vi tak herfra. Og vi kan se, at interviewet med Carl Ingemann, at det er et parti meget fokuseret på fiskeriet og fiskerne fester i rejer. Vi kan nok huske, da vi første gang skulle stemme. Den første stemmeoplevelse, det er noget, man ikke bare glemmer. Lad os lige se på et indslag omhandlende nogle førstegangsvælgere. Eleverne, de studerende på Campus Kujalleq, der er der mange af, der skal stemme for første gang i dag. Og vi har prøvet at finde ud af, hvad de mener her en uge før valget, om hvad de synes og hvad de føler om at være førstegangsvælgere. Det er spændende, det er lidt mærkeligt, og man bliver lidt forvirret. Ja, det er meget sjovt. Og det er også fedt at få nogle flere oplevelser. Fordi det er noget, som mine forældre og min familie har erfaring med, så det er fedt at sætte sig ind i det. Jeg glæder mig til at kunne gøre min indflydelse gældende. Det er meget spændende at få stemmeret. Har de tænkt sig at stemme på, eller gør det nogen indflydelse, hvem deres forældre stemmer på? Måske kan jeg sige, at mine forældre de har haft indflydelse på mine prioriteter, og det, som jeg synes er vigtigt, og det, som jeg gerne vil opnå. Men jeg synes, at det er min egen mening, som jeg går ud fra. Fordi jeg ved, at der er rigtig mange af min familie, som stemmer på IA, og så tror folk, at jeg også stemmer på IA. Men dem, jeg kommer til at stemme på, hvem end der stemmer mere overens med mig. Jamen, det regner jeg ikke med. Det kommer også an på, hvordan man tænker. Det handler lidt om perspektiv. Men med hensyn til valg, så tænker jeg mere på det, som jeg selv vil gå ud fra, det, som jeg heller selv vil. Ja, det kan godt have indflydelse på en eller anden måde. For vi snakker meget politik, mig og min far derhjemme, men jeg synes også, at mine egne meninger, altså dem kender jeg jo. Jeg ved godt, hvad jeg selv mener, og nogle gange kan vi godt være uenige om forskellige ting. Så jeg tænker, at det måske ikke har så stor indflydelse alligevel. Her ugen før valget, ved de så allerede, hvem de vil stemme på? Jeg ved godt, hvem jeg vil stemme på. Jeg ved godt, hvilket parti jeg vil stemme på. Men så er det bare et spørgsmål om, hvem i partiet. Jeg ved ikke rigtig, hvem det er. Jeg vil gerne prøve at finde ud af nogle flere ting. Også i forhold til, hvad folk tænker og hvad andre tænker. Jeg vil gerne lige undersøge tingene selv først, før jeg beslutter mig. Jeg har nogenlunde besluttet mig, hvem jeg skal stemme på, fordi der har været de her valgkampe her for nylig, hvor jeg har fulgt rigtig godt med. Så jeg tror nogenlunde, jeg har sat mig fast på, hvilket parti og hvilken kandidat, som jeg kommer til at vælge. Og i dag er det så den 11. marts, valgdagen. Og førstegangsvælgerne går ned for at stemme i deres frokostpause. Har de måttet stemme på dem, som de havde tænkt sig at stemme på en uge før? Ja, jeg har stemt på den, som jeg havde bestemt mig for, fordi min mening er ikke blevet ændret siden sidste gang, vi snakkede sammen. Ja, jeg har stemt på den, som jeg gerne ville stemme på. Altså, jeg har fulgt lidt bedre med siden sidste gang, vi snakkede sammen, og jeg er blevet mere og mere enig med min kandidat, så det har været den samme, jeg har valgt. Ja, jeg har valgt den, som jeg har besluttet mig for at vælge. Jeg har fulgt lidt med i det, ikke så meget, men jeg fandt en, som stemte meget overens med det, som jeg tænkte, og så tænkte jeg, at det ville gå i en rigtig retning. Selvfølgelig er det også lidt skræmmende at sige, at de vil gøre et eller andet, men så hvor de ikke gør det alligevel.
Men jeg tror på, at de vil gøre det. Hvor vigtigt synes I, det er, at de har stemt? Jeg synes, det er vigtigt, fordi vi skal stemme for at lave forandringer. Man prøver at opnå selvstændighed, og det er også det, jeg vil som borger. Men hvordan skal man sige det? Man når det ikke, hvis man opnår ikke selvstændighed, hvis man ikke laver ændringer. Ved valg, så kan vi lave ændringer, hvor vi kan gøre en forskel for vores land. Derfor er det meget vigtigt, at man stemmer. Jeg føler, at det er meget vigtigt at stemme. De sidste par uger har jeg fulgt rigtig meget med, og jeg er så begyndt at forstå, hvor vigtigt det er for landet, at alle går ud og stemmer. Alle, der er stemmeberettigede, de skal stemme for at gøre deres mening gældende, for at gøre deres stemme gældende, og for at beslutte, hvilken retning det er, vi skal gå hen til som land i fremtiden. Det er meget spændende, fordi lige nu snakker vi om Grønlands fremtid, og hvem skal styre Grønland. Jeg synes, det er meget vigtigt at følge godt med i forholdene, og så stemme ud fra den, som man selv synes bedst om. De unges stemmer. Hvor vigtigt synes I, det er for Grønland? Jeg siger det igen. Det er meget vigtigt. Hvis vi ikke stemmer, så sker der ikke forandringer. Jeg synes, det er meget, meget vigtigt. Og lige nu er jeg lige fyldt 18 år, så hvis man begynder at stemme så hurtigt, altså så har de mere erfaring, når de er 20-30 år gamle. Så kan vi videreføre landet, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man begynder at stemme så hurtigt som muligt. Jeg synes, det er meget vigtigt. Jeg synes, altså de unge nu om dagen, som er nogenlunde på min alder, de følger med. Og så er det vigtigt at gå ned og stemme og gøre det ordentligt. Nu har vi så set et indslag, og nu skal vi så også snakke med nogen. Noah Kielsen, og det er en, vi har forbindelse til direkte i Qaqortoq lige nu. Noah, tillykke med din førstegangsvalg. Tusind tak. Den her dag, hvad betyder den for dig? Det betyder meget for mig at have stemt for første gang, fordi jeg synes også, altså endelig er det blevet tid til, at jeg kan vælge. Når man sådan er blevet voksen, altså så er det ret fedt. Ja, dine forældre og andre, der har stemt, dem har du set. Men hvordan føles det at have stemt? Det er meget spændende. Også fordi, når man ikke sådan har fulgt særlig meget med, men hvor jeg har set, hvad man har set, hvad ens forældre gør, så er det fedt at opleve det selv. Jeg synes også, det var meget spændende, fordi for at vælge nogen. Har du glædet dig til at stemme for første gang? Ja, jeg har glædet mig rigtig meget. Og da du så skulle vælge for første gang, for hvem er det så, eller hvilket parti har du været i tvivl om du skulle vælge, eller har du valgt nogen tidligt? Altså i starten var det ret svært, fordi jeg vil gerne høre alle partiernes meninger, og i forhold til, hvad de vil gøre for at skabe udvikling i Grønland. Altså, jeg vil ikke bare vælge nogen med det samme. Jeg vil først høre, hvad de vil ændre på, hvordan de vil ændre det. Og i starten var det sådan lidt svært, men jeg fandt nogen. Ja, som vælger og som førstegangsvælger, hvilke spørgsmål har det så været vigtigt for dig at få svar på? Må jeg lige få spørgsmålet igen? Hvad har været vigtigt for dig under det her valg? Altså, hvad har været lagt til grund for din valg? Ja, det vigtigste for mig har været, hvad var det nu? Altså, at Grønland skal gå frem.
Og også, at vi skal gå frem som selvstændige. Ja, og den seneste tid, så har der på verdensplan været mange, der er kommet herop fra udenlandske medier. Og der har været meget bevågenhed om Grønland, og Trump har selvfølgelig også i den seneste tid været meget spændt omkring Grønland, eller meget interesseret i Grønland. Har det haft nogen indflydelse på dit valg? På din stemme? Ikke sådan særligt. Altså nu er det jo det er noget udlands noget, men det er også noget, der har noget med Grønland at gøre. Men mit valg, det har haft mere med Grønland at gøre, så det, alt det her med andre lande, dem har jeg ikke rigtig tænkt på. Jeg tænker mere på vores eget land lige nu, og hvordan vi skal gå videre. Ja, så går vi tilbage til valgdagen i dag. Altså, de andre unge, har de været nede og vælge i Raottor? Ja, vi gik alle sammen ned for at stemme i vores frikvarter. Vi gik alle sammen ned nærmest på samme tid, samlet. Ja, så dagen i dag, det er valgdag. Og så i forhold til jeres hverdag, så har der været en hel masse plakater og noget andet, som er fyldt. Er det mærkbart, at der er valgdag i Raottor i dag? Ja, det er meget tydeligt. Nu kan vi på gaden se, altså der er en hel masse plakater på, hvem der stiller op, hvem man kan stemme på. Og også især det her med, at tæt på skolen, altså det var tæt på skolen, at der har været valg, så der har også været små børn, som har været nede og handle, hvor de kan se alle dem, der er stillet op som kandidater. Ja, min navnebror. Noah, tak fordi vi kunne snakke med dig, og du må have en rigtig god aften. Og jeg ved, I venter spændt på resultatet. Jo, tak. Jeg siger også tak. Og nu skal vi så også gå tilbage til vores politiske kommentatorer. Værsgo, Tora. Ja, de unge førstegangsvælgere, dem har vi også snakket lidt om. Og da vi var nede og stemme, så var det også noget, vi lagde mærke til. Men vi har også lagt mærke til, at der var rigtig mange unge, der var interesserede og mødte op. Ikke også, Jens? Ja, det er rigtigt. Det er meget, meget tydeligt her de sidste par år, at de unge er blevet meget mere politisk opmærksomme, og det er også meget, det er også en slags selvfølge, fordi det er både på deres skoler, på YouTube, på internettet, at de følger rigtig meget med i forholdene. Og så derudover, dem der er på GU, på gymnasieuddannelserne, dem er der flere af, og dem der går videre til de højere uddannelsesinstitutioner, dem er der også mange flere af. Så det er tydeligt, at der er flere i samfundet, der følger med. Måske er der mange flere, der følger med, end da vi var unge. Og det er også tydeligt, at der er mange, der gerne vil være med til at tage ansvar. Kubik, er du også enig i det? Jeg kan se, at du nikker ja. Ja, de unge, de kan påvirke, hvordan et valg går. Eller det kan have en indflydelse på valget. Også det, som partierne siger, som er rettet mod de unge. For eksempel IA kaldte man engang for de unges parti. Nu er det måske lidt mere de gamles parti, eller også... hvordan skal man sige det? Altså, der er flere gamle i partiet nu. Så de forskellige partier, om de er interessante for de unge, altså det er en stort spørgsmål, som jeg tror kommer til at have indflydelse på valget. Og så også det her med selvstændighedsspørgsmålet. Det er også noget, der kan spille ind. Da du kom ind på det, her særligt de sidste par måneder, så har man snakket rigtig meget om det her, og det gjorde vi også her forleden aften, da I var her, og det er Donald Trump, USA's præsident, som lige blev præsident her i januar. Altså han har haft en stor indflydelse på de unge måske, altså for at de har fattet interesse for politik. Ja, altså... Jeg tror, det forholder sig sådan, at dem, der er kommet fra andre lande, også danskerne, deres journalister, jeg tror, det er dem, som snakker om de her ting. Her i landet, jeg tror ikke, at vælgerne snakker om det særlig meget. Og jeg tror, det er flere gange, at vi har hørt altså den udmelding. Altså, man går mere op
i dagligdags vilkår, det som man har tæt inde på livet. Og så alt det her med Trump. Her i går eller i forgårs var det vist, så sagde han, at vi alle sammen bliver millionærer. Jeg ved ikke, om det kommer til at have en indflydelse. Det får vi se i løbet af aftenen. Jens Sæder? Ja, de unge. Altså, de følger med i samfundsforholdene, og så er der børn og unge, som begynder at stole på deres forældre allerede fra de er børn, og så går de i skole og får venner. De finder nye meninger, og så går de videre igen. Og så er det altså her, når de er 14-15 år gamle, så får de på plads, altså langt de fleste, så falder de ting på plads, som skal præge dem resten af deres liv. Så derfor er det ikke utroligt, at de unge, særligt i de her år, hvor man via de sociale medier, altså de unge er meget på de sociale medier, og dem, der er dygtige til sociale medier, det er også dem, som bliver stemt meget på. Altså vi kan godt huske sidste gang Aslak Jensen, han fik rigtig mange stemmer. Og han var, vi så ham under valgkampagnen hver dag på de sociale medier. Hvorvidt Trump kan have haft en indflydelse på tingene, det kan godt være. Altså folk tænker jo også på deres fremtid. Og vi har også unge iblandt os, som hele tiden tænker på deres fremtid. De er bekymrede, og Trump kan godt have skabt en masse bekymring også, og det kan også være, at når de hører om det her økonomi og penge, så kan det godt være, at de begynder at fatte interesse for ideen om Trump. Men de unge, de bliver påvirket af det, de hører. Og de gamle og de etablerede partier, de bliver mindre påvirket. Ja, men for eksempel i dag, så har vi selv oplevet, at der har været rigtig mange unge, som har deltaget, ikke også? Det er tydeligt. Kubik? Ja, dengang vi var unge, så ville vi forandring. Altså, man vil gerne lave forandring, når man er ung, og så når man bliver ældre, så er det som om, at tankegangen, at hvis vi gør sådan her, hvilke konsekvenser får det så? Altså det er alle sådan nogle ting, man begynder at tænke med i det hele. Og så er det, som Jens Sæder siger, at vi har sådan nogle mere løbende, hvor vi gerne vil have, at tingene falder på plads. Men når man snakker om Trump, altså så ved jeg heller ikke selv, hvilken påvirkning eller indflydelse det kommer til at få. Fordi det kan jo også svinge den anden vej, hvor man siger, hold kæft, din idiot. Og så vil de flytte de over til dem, der ikke vil Trump. Eller, altså, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal sige det. Altså påvirkningen eller effekten, det synes jeg er meget svært at bedømme. Jens Sæder? Ja, det er rigtigt. Det er meget svært at bedømme effekten af det. Og jeg sagde allerede her forleden, at hvor en af svaghederne her i landet, det er, at vi har meget få exit polls eller meningsundersøgelser. Altså bare her i landet, så sker der ikke de her meningsundersøgelser. De forskellige undersøgelser, som Midtjern har lavet, det er noget, der er lavet fra Danmark. Så hvordan vi undersøger stemmernes meninger, om vi skal begynde på det igen, det synes jeg er noget, der er meget vigtigt at overveje. Vi holder her. Så skal vi tilbage til Norge. Efter vi har snakket med eksperterne, så skal vi over til Redet igen, hvor vores kollega Jørgen Simonsen står klar. Der. Hvor er I henne?
Ja, lige nu står vi en af partiernes opholdssteder her i Qaqortoq, og stedet her, Café Bar Pluto, og her sidder en hel del siumutter, omkring 30-40, hvor det har allerede har begyndt at hygge sig, og så har vi en af folkene her, Gaista. Hvordan har I det? Ja, vi er lidt i gang med det her, og folk er allerede kommet ind, og vi forventer flere. Hvordan synes du, dagen gik? Ja, jeg var uden for valgstederne, så kunne jeg fornemme, at der var en masse folk sammenlignet med det tidligere valgdage. Så jeg forventer, at der er mange flere valgdeltagere i den her gang, så jeg kan fornemme, at folk gerne vil have forandring. Men hvad synes du omkring, hvad er det, der er så vigtigt i den her gang? Vi kan jo ikke ignorere effekten eller påvirkningsforsøgene udefra fra de store magter. Det har man meget fokus på, hvor det også har nogle indflydelse på en eller anden måde. Disse har vagt nogle tanker rigtig meget, og det er en af de ting, som vi har fokuseret på, så det er nogle nyere tid, hvor vi har nogle unge, som også tænker anderledes, og også hvor vi har nogle unge, der er uddannede, og ungenes valg og meninger er også i forandring. Hvilke forventninger har du ved valget? Vi er forhåbningsfulde, og vi fra Sydgrønland synes også, at vi skal prioritere udviklingen, og vi har nogle gode kandidater, og det gik godt med valgdebatterne, så jeg håber, at sydgrønlænderne har haft en god valgdag og har stemt på det helt rigtige. Er der nogle overraskelser under valgdebatterne, eller hvordan gik det med valgdebatterne? Jeg kunne fornemme, at i forhold til kandidater fra Siumut, at der er nogle meget erfarne politikere, så derfor er vi meget forhåbningsfulde, og jeg er meget spændt på, hvordan stemmerne kommer til at se ud, og hvordan vælgerne har rykket sig eller forblevet sig hos Siumut. Men vi har også nogle dygtige kandidater, også her i Sydgrønland, både i Nanortalik, Narsaq og her. Så der er nogle overraskelser af nogle kandidater i forhold til deres baggrund og deres erfaringer, men vi er meget forhåbningsfulde. Men allerede det er ikke engang så sent, men jeg kan se, at der er allerede fyldt med mennesker her i Café Bar Pluto. Ja, der er fyldt med mennesker her allerede. Vi åbnede først kl. 20. Det er allerede næsten fyldt, men der er stadigvæk plads heroppe. Der er 2 barer her på stedet, der vil være musik, og vi skal synge sammen. Ja, så alle er her allerede, så alle skal bare komme. Ja, så er vi snakket med Olsen, formand i Siumut Sydgrønland. Tusind tak for jeres tid. Ja, i lige måde. Vi har lige set hilset direkte fra folkene i Qaqortoq fra Siumut. Det skal vi fortsætte med, og måske besøge dem senere. Og så skal vi se et indslag fra Siumut og se, hvordan det gik i løbet af dagen. Jeg hedder Magdalene Lennart. Jeg er 81 år. Jeg er flyttet til Sisimiut siden 57, hvor jeg har boet i Uummannaq før. Og i forbindelse med min konfirmation, så skulle jeg forsørge mig selv, så har jeg flyttet hertil, fordi jeg var
alene dengang, og så flyttede her for at hjælpe de ældre. Magdalene Lennart allerede klokken 10 tog til Desseralik. Jeg kommer og vælger hver valg, og fordi jeg finder det vigtigt, at vi skal fortsætte som et samfund. Vi har ikke andet for, så vi skal følge med, og jeg vil følge med, hvilke folk, der siger, hvad de har at sige, og i forhold til, hvordan tendenserne har været, så har jeg været meget tilfreds, og det synes jeg, at det er fint nok i sig selv, fordi vi tænker jo alle sammen anderledes. Så jeg følger meget tæt på i valgdebatterne. Der er jeg også glad for at kunne følge med. Så vi ser dem kun på tv, men der plejer også at være nogle lokale valgdebatter. Det kunne der måske være flere af. Og inden radio og tv, inden tv'et, så kunne man også følge med i radioen og lytte med, men jeg følger også med på tv. Selvom hun er blevet gammel, så er hun stadigvæk interesseret i, hvordan landet skal styres, og en af de ting, hun har bemærket, det er, at den her måde at stille op på, det er også anderledes nu, og der er nogen, der har travlt, og jeg har mine tvivl omkring det i forhold til selvstændighedsspørgsmålet. Jeg har en masse tanker om for eksempel dem, der er blevet syge og skal til behandling. Det tager til Danmark og få behandling helt gratis, og hvad med dem, der skal tage en højere uddannelse i Danmark, unge, og det tager på efterskole. Og i forhold til de ældre, der var der meget fokus på, man snakkede en hel masse omkring børnenes vilkår og det daglige forhold. Og det har jeg fulgt med om. Vilkårene for de ældre, det har jeg spurgt ind til hos Magdalene. Så jeg synes, at jeg har det ret tilfreds med mit liv. Jeg har ikke en hel masse efterkommere, så jeg forsørger mig selv, og jeg lever mit liv stille og roligt, og er glad for mit liv. Og jeg har ikke de store vanskeligheder. Og det er også afhængigt, hvordan det enkelte lever deres liv. Efter vi har set indslag fra Siumut, så er vi tilbage på studiet igen og har nogle gæster. Kai Kleist og Aqaluk Lynge. Siden udskrivelse af valget, så har jeg haft travlt, ikke også? Jamen, jeg har ikke haft så travlt med hensyn til kontakt udefra og henvendelser, fordi udefrakommende er meget interesseret om Grønland er på vej ud af Danmark. Det er meget fokuseret på. Så jeg har prøvet at tage det roligt med det hele i forhold til alle de henvendelser, og vi skal helst være upartiske i forhold til vores arbejde og i forhold til, hvad vi siger til omverdenen. Og politikerne, det sætter jo værdi på demokratiet og selvstændige, og dem, der kan sige til folk, at det tager fejl, men vi har ikke nogen til at tage hundevogtere, der kan passe på, hvis vi tager fejl, men der er også en hel masse debat i medierne og sociale medier,
Og vi kan se, hvor meget politikerne kan sige, uden at blive rettet på, men vi kan se, at der var lidt nogle rettelser i går. Men det er en helt stor valgudskrivelse, det her. Det er et meget vigtigt valg, som vi har i dag, og omkring hvordan det bliver i verden, er det i Grønland, det er en af det vigtigste. Kai Kleist, du har siddet som en høj stilling i det offentlige. Du har også haft travlt. Jeg skal for det første sige, at da jeg arbejdede dernede en gang, så har jeg også været formand i valgnævnet. Der har jeg været gennem mange år landsdækkende ved valgene i Grønland, og der skal være en god orden i arbejdet igennem mange år, men det viser sig, at tendenserne det seneste år, efterfulgt af arbejdsmangel, som Aqaluk var også inde på, blandt andet er der nogle folk, der siger ukorrekte ting, og på den måde skaber der også nogle tvivl og forskellige ting i samfundet, og det er jo vigtigt, at det får at samfundet får et oplyst grundlag og får de rigtige oplysninger, som det kan bruge til deres, når det skal vælge. Så vi kunne virkelig godt tænke os flere journalister, som kan faktatjekke disse forskellige udmeldinger. Der bliver også sagt omkring, at det her valg er vigtigst nogensinde før, og den her skæbnevalg. Men har I nogle tanker omkring, hvordan det har gået med valget? Siden udskrivelsen har der været lidt begrænset i forhold til valgdebatterne på grund af personalemangel. Men siden det startede, så synes jeg, at det var besynderligt, at jeg savnede en anden form for end det her med, at man gav 2 minutter eller et minut, hvor der ikke kunne være nogen dialoger mellem partierne. Så nogle gange, det kan føles lidt indskrænkt på en eller anden måde. Det var også godt på en eller anden måde. Hvad siger man i disse debatter? Bringer man udfordringerne op på bordet og prøver at løse dem? Og det er der, at det første problem ligger. Der var 2 valgdebatter. Det var i Danmark og i Grønland. I Grønland var det anderledes, men i forhold til, hvad der foregår i Danmark, hvor journalisterne fokuserede på, og en af de politikere, der var mere fremstående, så synes jeg, at det var lidt ærgerligt, at der var så mange mandlige politikere. Men jeg er ret sikker på, at det kan opnå en hel masse ting, en hel masse vælgere gennem sociale medier, og der var nogle forskellige ting, der kom på og stillede sig op og brugte forskellige medier. Men det er også særligt i Grønland. Det er en af de ting, som vi skal også fokusere på, og hvordan det vil have effekt i resultaterne. Men hvis vi
kigger på det enkelte resultat i det enkelte mindre bosteder, så har det ikke det store betydning i den endelige resultat, især med hensyn til resultaterne fra Nuuk. I den nyere år har man oprettet sociale medier, Facebook og andre muligheder, og der er også nogle nye tendenser der. Meningsmålingerne i Grønland er jo ikke rigtig eksisterende. Så som en afløsning af dette, så har vi nogle hårde debatter på Facebook, og disse kan vi ikke bruge til noget. Og der er nogle hårde toner, og på grund af det, så er der måske en af enkelte, som holder sig tilbage til at sige noget, og måske er lidt bange for at sige noget, og at være deltagende i den form for debat. Ja, det er en af de tendenser rundt i verden, en udfordring i demokratiet. For eksempel i USA, lige så snart en politiker siger noget, så er der en hel masse folk, der siger noget. Og det er en slags begrænsning i Grønland. Der er ikke sådan nogle begrænsningsalgoritmer i det grønlandske sprog. Og det vil skabe en splittelse på en eller anden måde. Og det er en negativ indflydelse på mange måder i Grønland. Så der kunne være nogle fordele ved Facebook, en hel masse måder, men når der taler om politik, så kan folk ikke styre sig, ligesom Kai sagde, i forhold til hvordan kan vi gøre sådan nogle ting mod det enkelte borgere. Men hvordan kommer I til at huske den her dag, den her valg? Men den er lidt 2- eller 3-delt her. Vi har USA, Danmark og os selv indbyrdes, hvor vi drøfter hverdagsforhold og de udfordringer, vi selv skal løse. Så disse 3 emner har blandet sig ind over hinanden, men desværre, som Aqaluk var inde på, det er disse valgdebatter fra Danmark, hvor den her fokus, hvor vi får en hel masse informationer fra Danmark, og i medierne, især for dem, der danner sig koalition, det bliver nødt til at benytte sig den information, som journalisterne har givet. Fordi så frem samfundet ikke kan få faktatjekket oplysninger, kan det have nogle negative konsekvenser. Så der er en indflydelse i valget udefra, også i forhold til Trump-supporters og enkelte partier, som også støtter Trump. Så man kan sige, at der er nogle indflydelse udefra, hvor man prøver at snyde vælgerne udefra. Det er et meget farligt område, og det kan være en destruktiv for vores demokrati. Og den her store magt bliver nødt til at gøre noget ved på en eller anden måde, og vi bliver nødt til at holde sammen om det, om vi kan magte det eller ej, det er et andet spørgsmål. Og hvor det ikke får noget kritik omkring det. Men det kan være, at vi vågner i en helt anden realitet i morgen, og politikerne bør vide, at hvilket budskab der er fra Danmark. Fordi vi kan ikke bare have status quo. Og henvendelsen til Danmark, det er Danmarks opgave. Den kommer ikke fra Grønland. Hvornår tror I, at I kan få det seneste resultat? Er det klokken 1 eller før eller senere? Det er altid spændende omkring det.
Før i tiden var der meget mere partifarvning på forskellige områder, så stemte man på sit eget parti, som man plejer at stemme på, og feste sammen med det partifæller, man har. Men nu til dags er der 3 forskellige ting, som man skal være opmærksom på. Det er jo selvfølgelig USA, Danmark og os selv, som Aqaluk var inde på, os, at den dagligdag, os selv, og så fremt vi ikke giver rigtige oplysninger, kan det gå galt. Så jeg håber, at det ender godt. Jeg håber, at vi får nogle gode resultater, at så vi finder ud af, hvem det er, at lederen skal være i Grønland, som kan svare på, som kan svare imod tilbage. Tak til jer, Kai og Aqaluk. Tusind tak for jeres tid. Så går vi videre. Det er vores kollega Gaba Olsen. Gaba, hvor er du henne nu? Ja, nu er jeg stadig i Nuuk-bydelen Ringerbugt. Vi går ned fra Suliaq nu, og vi er nede hos partiet Nadaraq. Hvordan er stillingen nu? Nabartok, ja. Nu har vi en rigtig fin og hyggelig aften, og der er også flere, der giver den fuld gas her, sammen med vores støttere. De er meget glade, når det kommer ind. Alle bliver glade og varme og muntre. Og så kan vi også se, at der er nu begyndt at komme optællinger fra de forskellige bygder, og vi kan se, at der er rigtig meget orange. Det gør os rigtig glade. Nu har jeg også fået 3 førende profil, 3 flere store profiler ind. Ja, vi kommer med nogle meget slagkraftige udmeldelser, og det kan man ikke lade sig være overhørig. Så man har hørt os både op fra det nordligste og til det østligste i Grønland. Hvad er det, der man hører, jeg siger fra nord? Det er ikke kun i nord, de hører os i hele landet, og det er fordi, at Inuit, det er grønlænderne, vi vil gerne gå ud fra. Det skal gå ud fra vores identitet, hvis vi skal blive en stat og stadig være en del af den globale verden. Ja, du siger, hvad mener I om det, I har nået fra kysten, de stemmer, der er blevet talt op lige nu? Ja, vi har hjerte for folk, og vi er super glade her i lokalet, ikke også? Hvordan har I tænkt jer at bruge resten af aftenen? Ja, vi skal være fælles her. Både kandidater og vores formand kommer også på et senere tidspunkt. Og så får vi finder vi ud af, hvordan det hele kommer til at ende i aften. Og vi er alle sammen her for at gøre en indsats for landet, men vi skal også være her for at more os. Ja, vi siger tak fra partiet Nadaraq her, og så vender vi tilbage til studiet. Ja, det var Nadaraq og Company. Man kan også se, at der kommer forskellige tal frem, hvor man kan se, at Nadaraq har vundet mange stemmer fra de forskellige bygder. Og nogle steder i Nuuk skal vi også til, at lyden blev lidt dårlig, fordi vi har været ude og kigge forskellige steder. Og der har lige været nogle kommentatorer, som lige har kommenteret, men der er også andre kommentatorer, fordi der kommer også andre ting ind, som man skal forholde sig til. Så jeg tror, at vi er klar til at gå videre til de næste. Ja, vi har jo også skrevet en del ned her, særligt da vi har de her tal fra bygderne. Det er ret interessant, og så vi har også lavet en lille vurdering på det, ikke også, Jens Eder? Jo, det er rigtigt, de her bygder. Det er jo fisker- og fangersteder.
Og Naleraq, altså det er ikke særlig utroligt, at de er gået markant frem de steder. Det her sidste år har vi fået her en ny fiskerilov her i landet, og den er blevet kritiseret kraftigt selv til i dag. Så det er ikke utroligt, at dem, der har siddet på magten, er gået i tilbagegang på grund af det. Gubik? Ja, man har også haft meget opmærksomhed på den under valgkampen, altså den her fiskerilov. Men de her tal, der er kommet ind, altså der er meget få, der bor i de her bygder. Hvor mange var det, du sagde, der var ud fra de her? Ja, der er måske 3.000 vælgere i alt i bygderne. Men hvis vi skal gå ud fra de her tal, så vil der ske en kæmpe ændring. For eksempel Naleraq og demokraterne, de er førende lige nu. Det er mest dem. Men byerne, altså jo, der er store forskel på byer og bygder jo. For eksempel i byerne, så er det de mere etablerede partier, som bliver stemt. Og så har de også flertal set i forhold til bygderne. Men det viser jo også, at bygderne og byerne, de har nogle markante forskelle. Det er ikke bare sådan, at det er forskel i at stemme, men de har forskel i, hvordan de lever. Ja, men tallene, som også dukker op på skærmen her, så det interessante ved dem, er for eksempel med hensyn til Naleraq. Altså, så er det demokraterne, der har et flertal, eller fået et flertal af stemmerne. Også i Idimanak, så er det Siumut, som er det største parti, eller dem, der er blevet stemt mest på. Altså, det er lidt anderledes fra andre steder. Ja, det er jo steder med små befolkninger, så det er ikke så mærkeligt, så en stemme kan måske have en værdi på 20%. Så at gå ud fra det skal man selvfølgelig passe lidt på med. Men indtil nu, så er det interessante jo for eksempel, at der er mange, der har stemt på Naleraq, og også demokraterne. Og under valgkampen, så har jeg lagt mærke til, at demokraterne, de får store bifald, og mange tilråb, eller positive tilråb, altså når de er ude at holde tale. Men det ser selvfølgelig spændende, hvordan det hele ender. Altså man skal passe på med at blande det, som man har på hjerte, og det, som kommer ind på stemmerne. Jens Sæder, du har sagt lidt om i forhold til, hvor stor en indvirkning bygdestemmerne har, især i det forhold til det totale valg. Ja, det har jo også en indvirkning på de større byer, for at sige det på den måde, at de her bygder, altså de forskellige bosteder, altså når man bliver færdig med at tælle op i de store byer, så kommer det til at have en kæmpe effekt. Når bygderne bliver større, så kan man lægge mærke til, hvordan resultatet kan komme til at se ud. Men Nuuk er jo altid til sidst med hensyn til tallene. Og når man får tallene fra Nuuk, så kan der ske markante ændringer, altså det kan rykke sig rigtig meget. For eksempel i Nuuk, altså det er næsten altid Siumut, der fører, før man har talt Nuuk op, men så når man har talt Nuuk op, så er det IA, der fører, der rykker frem. Men det bliver spændende i år, om det på grund af, at de har haft regeringens koalition her de sidste par år, og sammen med IA, Siumut og IA, om det kommer til at have en eller anden indflydelse. Fordi altså i rigtig mange år har man prøvet at lave ændringer i forskellige love, som man nu har ændret på. Og det vil være utroligt, hvis det ikke havde en eller anden effekt. Og det har også i mange år medført for eksempel, at flere naalakkersuisut mister deres taburet, og man har prøvet at blive færdig med den her fiskerilov i rigtig mange år.
Så det er ikke utroligt, at hvis det er også i forbindelse med valget, altså der lagde vi mærke til, at der var flere, der sagde, at den her lov, den er ikke klar. Og vi kunne også se, at når vi selv arbejder med de her ting, at de her bekendtgørelser, at der mangler stadig 4 bekendtgørelser, som skal høre til den lov. Så de nye naalakkersuisut får deres arbejde, får deres sag for i forhold til den her fiskerilov. Ja, de har stadig et stort stykke arbejde foran sig. Jeg vil gerne lige komme ind på noget andet. Dem, der tager til valg nu, altså, de flytter fra parti til parti. Der er rigtig mange kandidater, der er hoppet fra parti til parti. Altså, jeg bliver selv forvirret over, hvem er det nu, den her person er hos nu. For eksempel Agi-Matilda Høegh. Hun er hoppet over til Naleraq sammen med Kuno. Bliver de mon valgt ind? Det er et spørgsmål. Og der er også rigtig mange andre, som man kunne nævne. Så det er meget spændende, om de her partihoppere, hvor meget der bliver stemt på dem. Ja, det afventer vi med spænding på at se, men nu skal vi tilbage til Noah. Ja, dem, der har fulgt med i politik i mange år, dem har vi nu lige haft et indslag med, og nu skal vi også se en anden, der har haft kendskab til politik i mange år. Og det er Jens Turin kommer med et indslag fra Uummannaq, og det var en af de første medlemmer af Inatsisartut, Päivi Nielsen, som på vegne af Siumut i rigtig mange år har været medlem af Inatsisartut, og som nu med Jens Turins hjælp, vi er gæst hos. Hej, Päivi. Hej. Hvor er det et dejligt gensyn. Päivi, du har oplevet rigtig mange valg. Valget i dag, er det særligt på en eller anden måde? Det er særligt. Jeg tror ikke, det er så anderledes. Altså et valg er et valg. Men det kunne måske være anderledes ved, hvem der ender med at danne regering. Også hvem der bliver stemt ind til Inatsisartut. Et spørgsmål, som er blevet taget op. Altså de spørgsmål, der er blevet taget op under valgkampen. Hvad synes du om dem? Jo, altså. I det, som jeg har fulgt med i, så handler det meget om, at vi skal have flere indtægtskilder, eller der er ikke blevet snakket nok om, at vi skal have flere indtægtskilder her i landet, fordi vi skal have flere indtægtskilder. Og så med hensyn til fiskeri og den indtjening, vi tjener på fiskeri, fordi fiskeriet fylder stadig meget i forhold til vores indtjeninger. Og også når man snakker om fiskeriet, så vil man snakke mere om det, eller hvad? Ja, man har snakket meget om fiskeriet, og også den her fiskerilov, som efter min mening ikke dur, den er dårlig. Og den er dårlig, siger jeg, fordi at fiskerne, dem der har mindre fartøjer, der går det galt for dem med kvoterne efter loven, og så er der flere fiskerfamilier, som lider skade efterfølgende på deres økonomi. Så jeg er ikke overrasket over, at den her fiskerilov, at det på grund af den, så er der rigtig mange fiskere, som måske er gået over til et andet parti,
Altså, jeg ved, at der er mange jeg ved personligt, at der er mange, der er gået over til andre partier, og jeg tror, det kommer til at have en stor virkning på valgets resultat. Ja, det bliver sagt fra flere, at det her valg er vigtigere end andre valg. Hvad synes du om det? Hvis jeg skulle nævne en vigtigere valg i forhold til ting, der skulle rettes op på, så er det de store selskaber her i landet. Dem er der alt for mange af. Når vi er så lille en befolkning, så er der de her store selskaber, som bestemmer alt for meget. De skal bestemme meget mindre. Og så skal jeg gentage, at vores lands økonomi og indtægtskilder, der er man nødt til at finde nogle nye indtægtskilder. Og der er det råstoffer, som man ikke kan komme udenom. Så forud for det her valg, så var det i 1983, hvor dengang i 83, så var det 76%, der var nede at vælge. Det var en rekord dengang. Og også dengang, da I skulle ud af EF, så var det et varmt emne dengang. Hvordan husker du det? Ja, måske blevet lidt for gammel, så det har nogle huller i hukommelsen, men selvfølgelig kan jeg da huske lidt. Der var Anissa. Lad os melde os ud. Den har jeg også været med i. Hvor vi var ude at holde møder for forskellige byer og bygder. Og det har så medført, at vi trådte ud af EF. Når det her valg er færdigt, altså allerede fra i overmorgen, eller måske i morgen, så skal man begynde at prøve at få en koalitionsregering på plads. Hvordan tror du, det vil gå? Selvfølgelig bliver det dem, der får flertallet. Altså dem, der har fået flest stemmer, de har ret til at prøve at danne en regering, så det bliver spændende, om dem, der får de fleste stemmer, om de kan finde nogen, som de kan indgå i en regeringskoalition med. Og så bliver det også spændende, hvem der kommer til at danne en koalition, og hvem der skal arbejde sammen. Ja, dengang du var med i Inatsisartut, så har der både været regeringer og opposition, og dengang har det regnet også med, at det er gået kraftigt for sig. Jeg kan huske, der var mange heftige debatter, men når der er valg, så er det som om, at tavlen bliver visket ren, og så begynder man helt forfra. Den debat, der har været nu, den har måske været heftig, men hvad tror du, der kommer til at ske? Jeg har svært ved at gætte på det, fordi jeg kan også huske, og det var i 1983, at da vi blev væltet, på grund af de her kvoter til EF, hvor der var nogen af os, der synes, der var for mange kvoter, der blev givet til EF, og så blev vi væltet på grund af det. Det kan jeg sagtens huske. Og så var der valg igen i 84. Og så dem, der væltede os dengang, altså der var rigtig mange af dem, der ikke kom ind, fordi de simpelthen ikke blev stemt ind. Men dengang var det så igen Siumut, der fik et flertal. Så de ting har vi også oplevet. Ja, dengang skete der vist det, at dem, der var med til at vælte det, altså de kom også med regeringskoalitionen efter genvalget. Ja, det er rigtigt. Pavia Nielsen, dejligt gensyn, og det er også dejligt gensyn at høre dig snakke politik. Tak fordi vi kunne snakke lidt med dig, og du må have det rigtig godt. Jo, tak i lige måde. I må have en god arbejdslyst. Jo, tak.
Lige måde. Og nu skal vi så til et andet parti, partihovedkvarter, og det er Demokraternes hovedkvarter. Der er Maria Koiti med. Ja, nu er vi så på en af restauranterne i Nuuk, og det er Gillut, og det er Demokraterne, der er her. De er alle glade her, og det har de måske også god grund til. Og jeg står sammen med formanden for Demokraterne, Jens Frederik Nielsen. Ja, valget er færdigt. Hvordan har du det? Jeg er glad. Jeg er også meget stolt, fordi vi skal bruge den her dejlige dag på en god måde. Og demokratiet er meget vigtigt her i landet, og det er vi stolte af i dag. Vi er kommet ind, hvor I er begyndt at huje og heje. Hvordan går det med jer? Ja, vi er selvfølgelig glade, og vi er ved godt mod. Vi synes, at befolkningen kan mærke, at vi vil forandring. Og de første tal, der er kommet ind, det er vi også meget forhåbningsfulde over. Ja, jeg har lagt mærke til, at op i nord og i de mindre bosteder, så har I fået ret mange stemmer. Er det nyt for jer? Altså tidligere så vi det ikke så meget, men vi synes også, at det viser, at det nu er tid til forandring. Og det fatter vi godt mod ved. I Demokraterne så er vi rigtig glade, og den her dag skal vi bruge til at være glade. Så ja, jeg har en lang aften foran jer endnu. Hvordan har I tænkt jer at bruge aftenen og natten? Som jeg sagde, så skal vi være glade. Borgerne har stemt, og nu venter vi på resultaterne. Uanset hvad der sker, så skal vi bruge den her aften til at være glade, og vi skal være glade for, at vi er i et land, hvor alle har ret til medbestemmelse. Så jeg håber også, at alle dem, der har været ude at vælge i dag, bruger dagen godt. Jeg har også lagt mærke til, at de andre partier, der er der rigtig mange af de unge, og rigtig mange af de nye, der har stillet op, de unge kandidater. Jeg kunne ikke lige høre dig. Kan du gentage? Altså, der er rigtig mange nye ansigter, rigtig mange unge i jeres parti, der er stillet op. Hvilken effekt tror du, det kommer til at have? Jo, jeg tror, det kommer til at have en gavnlig effekt, og jeg vil også gerne sige, at vores kandidater, dem er jeg alle sammen meget stolte over, og jeg er glad for det hold, som jeg er stillet op med. Og jeg tror også, at det for mig betyder rigtig meget noget. Jeg er rigtig stolt over det. I må have en god aften. Jo, tusind tak. Og så siger vi tak og går tilbage til studiet. Vi siger tak til Maria Koiti. Vi skal fra Nuuk til nordpå. Vi skal til Sisimiut og kontakte vores kollega Ole Petersen, som er i sømandshjemmet. Ikke også? Ja, det er rigtigt. Vi er i Hotel Søma i Sisimiut, hvor vi sidder sammen med folk fra Adasut. Jeg kan forstå, at det skal kun forblive sig fra 8 til 10 i dag, så det er snart tid til, at det lukker herinde. En af de få kandidater fra Sisimiut er sammen med Louis Sigurdsen. Der er ikke mange, der sidder herinde. Hallo, Louis. Sikke en dejlig og rolig aften. Da vi startede valgdebatterne, deltog du i valgdebatterne, men derefter kunne du desværre ikke deltage, men du har været syg. Vi står det er kun mig, der var syg, så jeg er meget stolt over vores formand Aqaluk kunne stå så stærkt, selvom han også var syg. Men nu er sygdommen ved at gå over, ikke også? Jeg håber også, at vi får en god resultat, og vores udmeldinger omkring tryghed, uanset hvor du er, vil blive godtaget. Hvis vi kigger på valgdebatterne, hvordan gik det i din mening med valgdebatterne hos Adasut? Ja,
Vi havde debatter omkring borgernes spørgsmål, omkring deres hverdag. Uanset hvor det kommer fra, så vi kæmper for, at alle vil få det trygt, uanset hvor det bor. Vi kan fornemme, at vælgerne er på nedgang gennem tiden. Er der nogle tanker i forhold til de fremtidige planer? Vi er i gang med at planlægge, og vi får nogle henvendelser, hvor folk siger tak omkring og giver os nye kræfter til det videre arbejde. Det er jeg meget glad for, at vi får. Så vi håber selvfølgelig, at vi også får nogle stemmer ind. At vi kan allerede se, at stemmertallet for procenten i Sisimiut er allerede oversteget 70%. Hvilke tendenser i debatterne kunne du fornemme? Jamen, vi snakkede om forholdene i samfundet og nogle ting, som skal forbedres inden for uddannelse og sundhedsvæsen og folkeskolen, og det har været centralt, og det kunne vi høre fra spørgsmålene fra det enkelte borger. Det er en af de ting, som vi skal forbedre, og det har vi haft en masse fokus på. Louis Sigurdsen, I sidder her med te, kaffe og kager, og så er der nogle andre drikkelser. Men der har ellers været nogle flere, men det gik måske hjem. Men I bliver her indtil klokken 10. Og så hvordan vil du bruge resten af aftenen? Jamen, vi bliver hjemme og håber og hygger med et stort håb. Louis Sigurdsen, er det sødt? Tusind tak, og have en rigtig god aften. Så går vi tilbage til studiet. Vi siger tak til Slup Petersen. Vi er nogle forskellige i samfundet, og så skal vi kigge på en af de forvaltninger og en børnehave. Ved I godt, at der er en valg på vej? Hvad betyder valg? Det ved jeg ikke. I går på anden klasse, ikke også? Ja. Hvis I skulle bestemme, hvordan skulle skolen så være? Men der skal være en butik. Hvordan kan vi få alle børnene samle og lege sammen? Lege sammen? Og være sammen med dem? Hvad kan vi gøre for at gøre, at alle får et hjem? Arbejde? Ved I godt, hvad et lov er? Nej. For eksempel, hvis I skulle bestemme over alt, hvordan skulle så Grønland se ud? Der er så mange ting, så jeg ved det ikke. En hel masse svømmehaller og legepladser. Ved I, hvem Donald Trump er? Ja, hvem er han? Han er gammel, tror jeg. Han er over 70 år. Hvor ser I Donald Trump henne på fjernsyn? På iPad? Er der nogen, hvis der kommer nogen, en fremmed og giver penge til jer, hvad vil I sige? Vi siger tak, og nej, vi siger nej. Hvad vil I være, når I bliver stor? Neglebehandler og pilot? Hvorfor pilot? Fordi det ser så sjovt ud. En hel masse taster. Ja, det lyder også spændende. Ved I, hvad politikerne laver?
Ved I, hvad Inatsisartut-medlemmerne laver? Nej. Hvis I kigger på billederne, hvis I kan genkende nogen, så ser I bare til. Jeg ved ikke, hvem det er. Hende der kender jeg godt. Jeg giver mig til dig. Det ved jeg ikke. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Jeg kender hende der, Ruben Olsen. Mutte. Jeg ved ikke, hvem det er. For at beskytte landet. Hvordan kan vi beskytte? Vi skal lade være med at smide affald alle vegne. Ha' en rigtig god valg. Sikkert nogle skønne og dejlige børn. Og tusind tak for indslaget. Så vil vi gå over til en direkte forbindelse til en af delene i Nuuk. Hvem mund bliver? Jamen, forbindelse, som betyder, at der sygt. I kan høre, at der er nogle folk herinde, som lytter til musik. Jeg står sammen med formanden for Atassut, Aqaluk Siyarimersen. I hygger jer. Hvordan er resultatet? Resultatet indtil videre. Jeg er meget tilfreds, og vi er ikke så vant til, at der er så mange, men så som I kan se, at der er en hel masse folk herhen, så vi glæder os til resten af aftenen, fordi vi kan se, at der er en udvikling, at det er en positiv udvikling. Jeg kan se, at de har det meget sjovt. Hvad skyldes det? Ja, vi fejrer demokratiet i dag, og det er det, vi som det allerførste prioriterer. Vi har været helt klare med vores politik fra dag 1, og ikke har ændret på noget som helst. Og det er en af de ting, som folk har forstået, at jeg er så stolt over det unge, som er modige. Så for det viser deres mod. Så det er det, som folk kan se. I hygger jer rigtig meget. Jeres fremskrivning og udviklingen, der tyder det på en fremgang. Ja, det ser sådan ud, men hvor stort det bliver, kan jeg ikke lige sige nu, men jeg er meget forhåbningsfuld. Jeg skal nok tage mig ansvaret, så frem der ikke være fremdrift. Men jeg er dog forhåbningsfuld. Har jeg haft kontakt med de andre lokale? Jeg har kontaktet vores en fra bygd, som jeg er meget glad for, og vi har vundet i Kangerlussuaq nu for allerførste gang, selvom det er nogle lavet vælgere, men det er stadigvæk et sejr. At I tilfreds med resultatet indtil videre, men nogle gange ligger det på 0, men vi kan allerede se, at der er fremgang. Vi følger herfra og hygger os og samler os i Atassut i Nordbo her i Nuuk, og jeg håber, at andre Atassut støtter kan jo også hygge i kysten. Vi siger tak til Atassut. Går vi direkte videre til Atassut i Qaqortoq. Ja, vi befinder os i Atassut stedet i Qaqortoq, hovedkvarteret i Qaqortoq, og vi skal snakke med en af kandidaterne fra Atassut, Charlie Duff.
Charlie Dorf. Der er mange nye kandidater i år fra Atassut. Hvordan er det at være kandidat? Jeg har været meget spændt og nervøs, og jeg har glædet mig. Det er også så hårdt at være førstegangskandidat. Hvad har været hårdt? At komme ind i politik, at deltage i valgdebatterne, det har været hårdt, men jeg fik meget ud af debatterne. Men hvordan var det så at være førstegangskandidat? For det første, som jeg sagde til, så var jeg lidt i tvivl, men da jeg først kom virkelig ind, så kunne jeg finde ud af det og blev bedre. Hvilke resultater håber du, at Atassut kan få i Inatsisartut? Selvfølgelig håber vi på et rigtig godt resultat, og vi glæder os for at få det bedste resultater, det sidste resultater. I har 2 mandater hos Inatsisartut nu. Hvordan tror du, at resultatet vil være? Så vi er forhåbningsfulde, og der er nogen, der kontakter os og siger, at det har stemt på os. Vi håber selvfølgelig, at vi bliver flere, at vi får flere stemmer end før. Så der i forbindelse med nogle spørgsmål til det her udsendelse på KNR, så bliver der spurgt om, at valget er afgørende, meget afgørende denne her gang. Ja, det er rigtigt nok, at det er et skæbnevalg, fordi man kan fornemme, at alting er på en eller anden måde i forandring. Det kan vi også fornemme. Så vi kan fornemme, at det er meget afgørende den her gang. Vi er meget spændte. Vi glæder os og forhåbningsfulde. Hvordan skal jeg så bruge resten af aftenen her i Heidis? Og vi følger, hvordan det udvikler sig på TV. Stiller du også op til kommunalbestyrelse? Ja, det gør jeg også til kommunen. Så siger vi tak til Charlie Dorf, der er kandidaten fra Atassut fra Qaqortoq. I lige måde. Fra Qaqortoq, så er vi tilbage til studiet. Vi skal lige trække vejret og lytte til lidt musik, hvor vi har Frederik F. vil spille en sang for os.